Jeg hedder Cecilie, jeg er 28 år gammel, og jeg har arbejdet som makeup-artist i 10 år. Jeg tror, det jeg brænder mest for inden for makeup, er at få folk til at føle sig som den bedste og mest pyntede version af dem selv. Det, der er det fede med makeup, er et lærred, der konstant er i bevægelse. En af de mest mindeværdige oplevelser som makeup-artist. Altså, det er altid specielt at få lov til at lægge en rød makeup. I forhold til at udvikle nye idéer og samle inspiration, der kan jeg tage det alle steder fra. Jeg har altid haft en fascination med gamle film. Jeg har altid været kæmpe fan af Audrey Hepburn. Jeg synes også, Marilyn Monroe er skønt, og det, der ligesom blev gjort af tips og tricks og små ting for at få alting til at se ud på kamera, som det skulle, synes jeg er vildt fedt. Men jeg kan tage inspiration fra alt. Hvis jeg går en tur og ser nogle blomster i en pæn farve, så kan det være, at jeg laver noget med dem.